YouTube! Hej YouTube! Hej igen YouTube. Ja, vi klippede jo sådan set bare. Julius! My epic cat. Hej YouTube. Nå, vi skal ikke jagte den. Julius bliver bare holdt inde. Nå, det kommer. Ja, der var han. Ja, men jeg er sammen med Christian. Hej. Og Julius, og så en eller anden, der hedder V. W I L L L A N N. Ja. Men jeg vil lave en Kingdom Vlog, hvor vi løber lidt rundt, laver fjollede ting og falder og slår os og får sår i hovedet og alt muligt. Så vi ses lige om lidt igen. Hej hej. Ja. Hej igen YouTube. Det bliver måske en video med meget klipning og meget redigeringsarbejde. I hvert fald for mig. Hvem har lyst til at lave nogle fails? Nej! Okay.